Hvad så, YouTube, og velkommen tilbage. Vi spiller ind på... Wow, vi spiller ind på Mindplex, og vi spiller noget survival games, som jeg ikke har spillet i et stykke tid. Så skal vi ikke se, om vi kan vinde den her gang i hvert fald. Og jeg ved ikke, om du har set en forskel i kvaliteten eller et eller andet, fordi at, jeg prøver noget helt nyt i dag. Der kan jeg ligesom fortælle jer om, når jeg lige ved, hvor jeg skal hen. Jeg tænker, jeg skal derop. Åh, trap mig lidt der, så er det bare der, vi skal, som jeg plejer at gøre i den bane her. Men som sagt, så kan det måske godt være lidt forskel i kvaliteten, og det er fordi, at lige nu, der optager jeg med Fraps, fordi at jeg har hørt og læst så mange problemer med OBS nu. Vi har jo haft de problemer med, at CPU'en den kører på 100% og alverdens ting, når jeg optager med OBS. Så tænkte jeg, at, og så gik jeg ind og søgte lidt på det, og det er faktisk et generelt problem i Windows 10. Så det er jo ikke rigtig noget, jeg kunne sådan løse lige mig, hvilke settings jeg satte på, fordi det er åbenbart et generelt problem. Så hvad fanden skal jeg også kunne gøre, ikke? Så jeg er gået tilbage til... Fraps. Det bliver meget, meget store filer, så jeg skal ud og købe mig en harddisk til det. Fordi jeg tænker, så begynder vi også samtidig med det at lave nogle... lidt mere video-redigering i det. Tænker jeg, når jeg lige skal ind i... Når jeg lige skal ind i Adobe Premiere, så kan jeg lige så bare fortsætte. Altså også med at redigere lidt sådan, lave lidt fancy så godt som muligt. Med tiden jeg nu har, selvom jeg har en skole ved siden af. Så jeg ved ikke lige, hvor godt muligt det er at kan uploade hver dag. Fordi de trods alt skal igennem noget redigering nu. Men jeg prøver mit bedste i hvert fald at gøre det. Fordi det fik jeg egentlig lyst til. Så jeg skulle ud og købe mig en harddisk kun til min... til Fraps, fordi det fylder rimelig meget, når jeg kører med 60 fps, og så fylder det, ikke? Så det eneste, jeg faktisk bruger OBS, det lige nu, det er op til mit cam. Som så gør via mit grafikkort. Hvis den så er glad for det, selvfølgelig. Jeg skulle være deroppe. Jeg har aldrig været mig en succes deroppe. Så jeg håber i hvert fald, at det bliver bedre med de nye videoer her. Så frem det er så muligt, det nu kan være jer. Og så tænker jeg, så kan jeg jo så sætte til at rendere, mens jeg så er i skole eller et eller andet. Men det kræver lige lidt, at jeg skal have fundet ud af, hvordan man gør det. Hvordan jeg lige gør tingene lettest her, når jeg skal redigere alt ind. Jeg gider ikke, at jeg skal... Ej, det er en masse mad. Men jeg gider ikke, at jeg skal til at placere mit cam hver gang, så jeg skal have nogle template-agtige, noget jeg kan lægge ind. Som jeg så skal have arbejdet mig lidt på. Fuld. Ja, yeah, fuld rustning. Jeg skal lige finde ordet der. Ja, det er lang tid siden, jeg sådan har spillet der. Der er en anden person lige det. And I won. Sharpness 5. Så tager vi da også bare lige den. Sådan. Jeg troede faktisk lige, at jeg var stuck derinde. Nå. Men skal vi se, hvad fanden... Jeg har faktisk aldrig været derovre. Jeg har altid set, der er en masse derovre. Men det kan godt være, at man løber derhen som det første, for ligesom at få et eller andet. Det kan være, at der er nogle ordentlige chests derovre. Du, motherfucker!
Jesus. Jeg vil også lige nogle andre bukser på, som vi nu har fået. Jeg vil gerne have noget mere mad hernede. Hvis jeg nu bare kunne finde noget jern, ikke? Wow, fuck, jeg har mange æbler. Alle de æbler, se. Det bliver syge, ja. Oh, that hurt. I'm gonna die now. Så kan jeg få lidt lidt foder ind. Åh, jeg troede nu, den var sur på mig lige pludselig. Jeg venter lige på. Wow, chok. Jeg skal have noget mad. I need it. Fuck, det er dejligt med Shibu, den klarer det ordentligt igen. Som sagt, så plejer den jo at køre på 100%. Der er hack på det der. Der er så meget hack på det der. What the fuck for det force field? Jeg kan jo ikke vinde over ham. Det er ham der. Wow, jeg skal lige på det link der engang. Wow. Nå, men det var så det. Tak fordi I så med YouTube. Vi ses i næste video af et minigame, som vi nu er startet på her igen. Og jeg håber, I kunne lide den her video her. Og like, hvis du kunne lide den. Og dislike, hvis du ikke kunne. Hvis du egentlig ikke kan lide den, så kommenter gerne, hvorfor. Så jeg ligesom kan rette op på det. Så tak fordi I så med YouTube. Vi ses i næste episode af minigames.